kan vi byde velkommen til aftens nyheder her fra Italien. Det er altså Limonekorps, som er gået i gang, og det er noget, som vi har ventet på. Det er nogle dage, som er spækket med fodbold, sammenhold og en masse spillere, der er altså ankommet fra Danmark. Så der er masser af glæde at stede sig til, og vi skal jo have en aften her, hvor vi skal se en masse indslag fra noget af det, som er sket i dag. Og vi har gæster med. Det er Olivia og Ida, det var sådan, det var. Vi skal også snakke lidt med jer, men det bliver altså først senere. Det første indslag, vi skal lægge over til, det er ankomst til Gardaland, som var her i formiddags, hvor en række danske hold, de altså ankom i busser. Og lad os se lidt på, hvordan det gik. Limonekorp 2019, her på den her plads lige uden for Gardaland, der er en masse busser og en masse spillere, som er ved at ankomme her til det nordlige Italien, hvor vi har dejlige varmegrader. Det er i hvert fald noget mere mildt, end det er hjemme i Danmark. Julie, I er fra Bordinga, og I har haft en lang rejse, så hvad sker der sådan? Hvordan har du lige nu? Jeg har det rigtig godt, og jeg synes, det har været rigtig fedt, og vi har bare sat det rigtig hygget i bussen og set noget film og sådan noget. Og så er vi klar til at spille en masse fodbold lige om lidt. Man kan sige, at så har man i hvert fald fået en rigtig god start til Limonekorp. Der ankommer altså rigtig mange nu her, og det bliver rigtig fire fede dage til Limonekorp 2019. Der var smil og morgenmad på menuen, da spillere, trænere og ledere ankom til Italien. Det var sjovt at prøve noget nyt. Jeg har for eksempel ikke været til en fodboldkamp i udlandet før, så det kunne være rimelig sjovt. En lang bustur var overstået, og nu var det tid til at strække ben og få morgenmad. Så vi så på vores hold, så vi valgte at købe morgenmad sammen, og ja, så spiser vi det. Der er ca. 1400 km fra Danmark til det sted, hvor Limonekorp afholdes, og transporttiden gav også holdene mulighed for at komme tættere på hinanden. Vi har bare sat og snakket og sådan noget, og ja, det har været rigtig hyggeligt. Vi har snakket og set lidt film og bare hygget for det meste. Prøvet at sove, men det var lidt svært, når man er 24 mand. Hvordan er det så at ankomme til det her dejlige klima? Det er fantastisk. Altså, da jeg vågnede i hvert fald, der var alle andre vågne, der sad de bare, der er bjerge over det hele. Og det var egentlig meget omvendt, fordi at Danmark det er ret flad land, og så kommer man så til herned, og så er det bare bjerge over det hele. Limonekorp byder på fire dages intensiv fodbold, og spillerne er fulde af forventninger. Vi skal gøre vores bedste, og så skal vi bare vinde. Gå efter guld. Ja, altså en glimrende ankomst fra mange spillere og trænere og ledere. Og vi har jer med, ja. Olivia og Ida. Hvordan var jeres rejse? Det var meget lang. Ja, altså jeg synes, den har været god, fordi man har siddet og snakket og hygget og set film og spist chips og slik og ja. Ja. Men hvad, har I ikke haft sådan nogle tidspunkter, hvor jeg tænkte, det her det går nok langt? Altså, hvad skal vi lave? Eller er der bare noget at lave hele tiden? Det var lidt kedeligt for det meste, men man snakkede meget med sine venner, så det var sådan meget hyggeligt. Vi havde nogen, som snakkede om, at det var svært at sove. Ja, det var det. Altså, jeg vågnede hver time, og så brugte jeg en halv time på at falde i søvn, og så faldt jeg i søvn en time, og så videre. Så. Hvordan gik det med dig? Jeg kunne ikke helt falde i søvn. Nej, altså, men så er man simpelthen smadret, når man kommer. Ja. Hvordan er det at komme til sådan klima her? Anderledes, synes jeg. Meget mere varmt her. Ja. Det er dejligt at være i poolen, for det plejer man ikke at være i det kolde vejr hjemme i Danmark. Så. Ikke på det her tidspunkt? Nej, det gør man ikke. Der var også nogen, der snakkede omkring bjerge. Der var bjerge over det hele lige pludselig. Ja, det var der. Det var virkelig pænt. Hvad tænkte I, da I kiggede ud og endte ud? Altså, jeg tænkte mega pænt. Jeg tænkte mig en god Instagram-billeder. Ja. Fik du gjort det? Ja. Gode Instagram-billeder? Ja. Ja. Det er også vigtigt. Ja. Lad os prøve at rulle til det næste indslag, som handler om dommerne. Fordi der er jo altså mange dommer, som også skal dømme her til Limonekorp. Og det er noget, som bliver meget interessant. Der var i dag dommermøde, og det kiggede vi lidt nærmere på, hedder det. 25 år har vi været i gang. Der er fløjtet op til fire dages fodbold. Vi bliver bare budt velkommen og bliver briefet lidt omkring, hvad regler der er til stævnet, om der er nogle ændringer, om der er noget, vi skal være opmærksomme på. Dommerne er klar og gør sig de sidste forberedelser. Vi er helt up to date, når vi skal ud og dømme, så vi ikke får lavet nogle dumme fejl, så der bare styr på det. Finale og placeringskampe.
5 straffespark. At være dommer er en god oplevelse for mændene og kvinderne i sort, som har erfaring med hjemmefra. De fleste kampe hernede med trio, og nu er der flere dommerne hernede, der er vant til at dømme med trio. Der er også mange, som ikke dømmer med trio normalt, men vi kommer ud og er sammen om det her. Og mange af dem er også linddommer normalt, og så er det klart, så har vi prøvet tingene før. Flere af dommerne har været med i en årrække, og det er ikke uden grund, at de vender tilbage til Italien. Ligesom spillerne er nede og hygger sig med sine holdkammerater, så er vi nede og hygger os med vores dommerkollegaer. Og så er vi selvfølgelig nødt for at dømme noget fodbold, fordi det synes vi er sjovt, og vi elsker det. Alle informationer er givet, og Limonacup 2019 kan for alvor begynde. Det kom ned og skabe gode oplevelser for spillerne, og så er det blevet en tradition. Så det er noget, man er næsten er nødt til. Dommer, som glæder sig til det, de skal i gang med, det gør vi i hvert fald også. Og jeres forhold til dommer, hvordan er det? Ja, jeg kan nogle gange dømme, nogle gange ikke. Ja, altså, når de dømmer unfair, så kan man godt være lidt træls og sur over det, fordi at det er ikke lige... Så ja, det har jeg prøvet nogle gange. Hvad tænker du omkring dommer? Jeg synes det samme. Ja. Hvad er det for nogle tidspunkter, en dommer måske kan være god eller mindre god? Altså, når man laver frispark, og der egentlig ikke er frispark, kan det godt være lidt irriterende. Ja. Jeg tænker især straffespark, det er noget af det, der er mest irriterende. Ja. Altså, hvis det ikke er der? Ja. Man er jo smålmand. Er I sådan nogle typer, der siger noget til dommerne? Nogle gange kan jeg godt lige sige sådan dårlige kommentarer til dommeren. Det kan jeg også godt. Er det noget, I afslører her, hvad I har sagt? Ja, det kan jeg vel godt. Jeg har... Altså, ikke hvis det er for ikke pænt? Så tror jeg ikke. Altså, okay, det kan være, jeg ikke skal det. Tror jeg ikke. Nej, det bliver da meget spændende. Ja. Vi prøver lige at forklare, der står masser af mennesker omkring os lige nu. Hvem er det? Ja, det er vores holdkammerater. De er vist kommet for at hæppe på os og ønsker selv at ligge. Det er simpelthen fancy at med. Ja, det er IT-studio. Ja, okay. Men det er interessant. Hvad er en god dommer? En god dommer er en, der dømmer færre og frispark til dem, der laver det og virkelig kan se det og ikke bare snakker. Det har jeg prøvet nogle gange. Altså, hvor de sidder og snakker med dommeren eller træneren. Hvad tænker du om en god dommer? En, der dømmer færre, ja. Og ikke så mange frispark, synes jeg. Det kunne være dejligt. Så må vi håbe, at jeg ikke kommer for mange af dem. Ja, det kunne jeg. Gardner Villiers, som vi står på her, det er altså her, mange af spillerne de bor i hytter, bungalows. Der var stor ankomstdag i dag, og det kigger vi også lidt nærmere på. Hamia, hvad laver I? Vi er på vej over til vores værelser. Ja, vi skal, hvad nu? Vi er kommet helt fra Danmark med bus for at være med til Limonacup. Med bus? Det lyder som en lang tur. Ja, det er 22 timer. 24 timer, ja. Det er døgn. Nu må jeg ikke bande, men hvad søren laver man i en bus så mange timer? Intet. Det var et rigtig godt spørgsmål. Man kigger på sin telefon. Altså, man ser film. Ja. Ser på sin telefon. Og sover. Og hører musik. Spiser slik. Ja, mange. Spiser rigtig meget slik. Ja. Men hvad skal I så hernede? Spille fodbold. Vi skal spille fodbold, men vi skal også i pool. Ja. Og den skal den anden vej. Ja. Det virker ikke. Jo. Sådan der. Oh my god. Oh. Anna, Anna. Anna, fire ting. Hvor mange ting er det? Hvad synes I om at være her i efterårsferien? Dejligt. Så får man en rigtig god ferie. Lige nu er det varmere end i Danmark. Man bliver også tættere på sit fodboldhold. Ja. Ja, man meget bliver meget sådan sammen. Samme hold. Ja. Hvad så, venner? Så fik vi et lille indblik i, hvordan folk de bor her til Limonacup. Det er ganske god indkvartering, og det kan vi også snakke med jer om. Indkvarteringen, hvad synes I om det sted, I bor? Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er hyggeligt. Tilpas lille og stort, kan man sige. Ja, det, jeg tror, man sover godt. Det er også vigtigt. Er det sådan nogle hytter, som vi lige har set i det her indslag her, I bor i?
Nej, ikke helt. Nej, hvad er forskellen der, hvor I bor? Vi har sådan en dobbeltseng og en køjeseng, og ja, det er bare ikke sådan indretning, ikke det samme. Nej, okay. Men hytter kontra telt, hvad vil I helst? Hytter. Hytter. Hvorfor det? Det er hyggeligere. Det. Ja. Ej, telt, det kan også være hyggeligt, undtagen hvis det regner. Det er også en luksus, er det ikke med en hytte? Jo. Skal I selv lave mad, eller hvordan kommer det til at foregå? Nej, vi spiser på restauranter. Ja. Altså hver aften? Ja. Okay, er det noget, I selv skal betale, eller? Nej, ja. Nej. Det har vi jo ikke i orden. Det er vores forældre. Jamen sådan skal det være. Der skal også være plads til at hygge sig lidt. Ja. Og hygge sig lidt, det er der mange, der gør. Blandt andet Kjertemindepigerne, der mødte vi her på torvet i går aftes, for at høre omkring deres forventninger til Limonokop. Emma og Frederikke, vi er kommet til Gardasøen her i et dejligt, sådan lunt Italien, og hvad er de første tanker omkring, da I er ankommet? Altså, det er rigtig fedt at komme til udlandet og være sammen med sit hold, i stedet for bare at være på ferie med sin familie. Og hvad er det, sådan en tur her, den kan det der med at være sammen med holdet? Altså, det styrker rigtig meget vores, sådan, altså både sådan vores fællesskab, når vi er sammen, men også, altså tror jeg også bedre, vi er bedre til at sådan spille sammen og sådan noget, fordi at vi lærer hinanden bedre at kende og sådan ting. Hvad er det for nogle, hvad skal vi sige, sider, man lærer af hinanden at kende, når man er på sådan en tur her? Altså, man er jo meget sammen hele tiden, så man lærer vel mange nye sider af hinanden at kende, når man også skal sove sammen og sådan noget. Hvordan kan I bruge det på fodboldbanen? Jeg tænker, at man kan bruge altså sådan både ens styrker og ens sådan svagheder, når man sådan tænker sådan, når man altså når man kender hinanden, så kan man ligesom sådan, ja. Jamen det er da fuldstændig rigtigt, altså så lærer man da hinanden at kende. Og forventninger, altså jeres forventninger til den her turnering her, hvordan ser de ud? Altså, vi vil da selvfølgelig gerne vinde, så det tror jeg, at vi gør vores bedste for at vinde det hele. Hvad tænker du om jeres chancer for at vinde det hele? Jeg tænker, at den er stor, fordi jeg synes, vi er rigtig gode til at sådan, spille sammen og ligesom få det hele op at køre. Og selvom vi måske er bagud, så er vi gode til at sådan, virkelig bakke hinanden op, og vi skal nok vinde. Et hold, som har stor tro på sig selv, og det kræver det vel også, hvis man skal vinde nogle fodboldkampe og være god. Men også være god samtidig, kan man sige. Forventninger til Limonokop. Hvad er jeres forventninger? Mine forventninger er, at vi vinder. Ja, det kunne man da håbe. Altså snakker vi alt, eller hvad snakker vi? Nej, at vi vinder selve kampen, alle kampene. Alle kampene? For guld? Ja. Hvorfor tror I på, at det er realistisk? Vi har et godt hold, som har spillet sammen i mange, mange år. Så. Ja. Men det er også sådan en situation, hvor I skal møde mange hold, som I ikke kender. Altså, hvad gør man så der? Vi spiller bare, som vi plejer, og er ikke lidt panik også. Eller, ja. Jeg går i panik? Ja. Okay. Det var rigtig dejligt, at I var med her i studiet. Og nu skal I jo videre. Og I skal vel også snart i seng, fordi der er lang dag i morgen, eller hvordan er det? Ja. Ja. Og lige inden vi lukker af, så har vi lige nogle spillere, nogle fans her bagefter, der gerne lige vil kaste noget op, sådan som 25 års jubilæum, Limonokop er åbnet. Hvad er det? Skal vi lige se, at vi kaster det her op her? Så kan man da i høj grad sige, at Limonokop 2019, det er åben. Vi sender igen i morgen her fra pladsen af. Det var dejligt, at I kiggede med, og have en fortsat god aften.